Hvor jeg fortæller, at danske myndigheder i år 2023 bedte jeg dem om at udmelde mig fra det økonomiske værgemål. Men sandsynligvis så er der jo ikke sket det fjerneste. De siger jo hele tiden, at de skal undersøge. Hvad er det, de skal undersøge? Det eneste, de egentlig foretager sig i Familieretshuset, det er, at undersøgelse, det betyder, at de prøver på at forhindre mig i at komme ud af det økonomiske værgemål. Og alene det, at jeg skal bruge tid på at skrive rundt på de sociale medier om, at siden 2001 og frem til i dag 2024, så har det taget 23 år af min tid. I år 2019, der fik vi at vide, at der var coronaperioden, og efter den var afsluttet i 2023, godt og vel, så har der været alle mulige problemer sideløbende med, at jeg er blevet sagt, at jeg er en svindler, kriminel og andre ting. For eksempel, at min advokat sagde, jamen så må vi finde ud af med en psykologsamtale, psykiatersamtaler og alle mulige andre ting. Det er jo stadigvæk igen det der med at forhindre mig i at rejse til udlandet. Og jeg overvejede på det kraftigste at forlade den danske stat her. Fordi det er måske bedre, at jeg flytter et helt andet sted, i en helt anden stat. Måske til Canada, over i Canada, hvor der ikke er alle disse problemer sammenlagt. Efter 23 års erfaringer med det danske system, har jeg så også fundet ud af, at jeg bliver overvåget på mine kontorer. Man tjekker mig på mine, hvor jeg har været, på mine konti og spørger efter mig, både her i Helsingør og i Københavns Kommune og i andre steder, hvor jeg opholder mig i mit privatliv. Og jeg bryder mig slet ikke om sådan nogle ting. Men den administrerende direktør fra Familieretshuset har jo stadigvæk ikke svaret på, hvorfor at hendes ansatte og hendes måde at håndtere dette her på er jo straks værre for mig, fordi at jeg bruger meget mere tid på at forklare igen og igen den samme historie igen og igen. Og jeg skrev i år 2023 en udmeldingsblanket op i borgerservice, og når man skriver en udmeldingsblanket, så går der en 3 til 4 til 5 arbejdsdage. Men den er de overskredet i Familieretshuset, så den er røget videre til højst sandsynligt i skraldespanden, eller til Ankestyrelsen, eller Civilstyrelsen, eller Justitsministeriet, og fra Justitsministeriet op til højesteretspræsidenten her i Region Hovedstaden, og han eller hun, og andre dommer og alle mulige andre uvidende personer inde for dette system, har jo ikke, de pålægger bare en anden advokat om, at han skal overvåge mig, han skal tjekke mig på mine kontier, han skal gøre alt, hvad han gør for at man tjener penge ved at udnytte personen, og samlet set, så handler det jo også om at forhindre mig i at flytte til udlandet. Nu har jeg flyttet 8 gange rundt i hele Helsingør Kommune i øjeblikket. 8 gange, det er med mange gange. Men det er også med mange gange, at jeg måtte bruge tid på at skrive og gøre ved på de sociale medier. Og jeg har også forsøgt at skrive omkring alle disse oplevelser, jeg har. Nu har jeg så oplevet, at jeg har personlighedsforstyrrende. Og en anden oplevelse, det er, at jeg har undersøgt mig selv
via andre veje, hvor jeg har fået at vide, at jeg har PSDT, militærsygdom, og 2 kommunikationer, personlighed, og det andet militærsygdom har jeg, og så er det jo efter 23 års erfaringer siden 2001 og frem til i dag 2024, og 12 og skat har jo skrevet på 12 og skats forvaltning, at det er i år 2049, men jeg har sådan lidt fornemmelsen af, at det har været en advokat, der har været indblandet i det, sammen med skattevæsenet, og skattevæsenet har samarbejdet med min advokat, og min advokat har samarbejdet med Danske Forvaltning, og Danske Forvaltning og Helsingør Kommune har jo snakket sammen, alle sammen, om at jeg skulle flytte rundt i hele Helsingør Kommune, fra Helsingør til Hornbæk til Snekkersten til stort set i hele kommunen, og for at forhindre mig i at få lov til at rejse væk fra Danmark, og jeg ønskede jo sådan set at rejse væk. Det betyder, at jeg vil forblive et andet sted i en anden stat, over i den anden ende af landet her. Men det er bare mange problemer. Jeg har også haft problemer med, at jeg ikke kunne få lov til at tage kørekort til motorcykel, kørekort til bil, for så skal man ansøge om tilladelse til sådan nogle ting, og tilladelse til at rejse, tilladelse til alt lige for sådan nogle ting. I alt har jeg brugt 23 år af min tid på at undersøge og finde ud af, hvad der er op og ned i alt det her, og det jeg kan konstatere, det er, at jeg er blevet forflyttet utrolig mange gange, også efter jeg har opsagt socialkonsulenterne, og efter det, lige siden at en advokat har overtaget min økonomi, det har det været en katastrofe, ligesom det har været en katastrofe med alt andet. Og man har overvåget mig på mine konti, og man har overvåget mig, hvornår jeg og rent lidt efter mig i Helsingør og andre steder på caféer, restauranter, bycenter. Alle mulige steder, hvor jeg egentlig opholdt mig i mit privatliv. Og det er jo svært at have venner på besøg og mange andre ting. Og det eneste, jeg i realiteten vil fortælle, det er jo, at sandheden er jo alt det her, jeg har sagt. Både på de sociale medier, skrevet på de sociale medier og alt muligt andet. Hvor jeg har fortalt hele min sandhed om, at alt det, der er foregået. Og så har jeg skrevet det hele ned på de sociale medier. Men der sidder så sådan nogle professionelle rådgivere, jurister og alle mulige af den slags personer, der intet fatter af, hvad jeg skriver alligevel. Hvor har de egentlig gået i skole, og hvor har de gået til uddannelse i sådan noget? For jeg tror næppe ikke, at de har nogen uddannelse, nogen af alle dem, der har forsøgt på det her i alle årene igennem. Jeg har forsøgt at sige til dem, alle sammen, at jeg er dødtræt af hele tiden, og Helsingør politi vil ikke gøre noget. IT-kriminalitet vil heller ikke gøre noget. Det danske politi og Nordsjælland og Hillerød og alle politikredse i Nordsjælland vil ikke gøre noget ved det her. Udover at anholde folk på den, så skal de have en dommerkendelse for dommeren, og dommeren skal skrive en dommerkendelse, og en højesteretspræsident, hvis han eller hun også vil anholde mig for at fortælle sandheden på de sociale medier, så må han eller hun, men de vil jo ikke selv komme. Jeg skal komme til deres retsbygninger
Og efterfølgende så skal man høre på alle mulige beskyldninger fra deres side og min advokats side og andre sider. Og det korte og det lange er jo, at jeg er mildest talt faktisk ved at være godt og grundigt træt af alle de ting, som de har beskyldt mig for, sideløbende med alt andet. Jeg har ikke haft tid til at holde ferie i udlandet på grund af en corona, covid-19 og alt muligt andet. Og så var der lige med et køleskab, der blev købt af en anden advokat, som jeg også fandt ud af på via disse mit NemID, og nu har jeg ikke et digital boks eller digital post, e-boks eller andre af den slags ting. Det blev jeg nødt til at nedlægge på grund af, at der var nogen i socialkonsulenterne, der troede mig med at nedlægge det. Og så var der lige hjemmevejlederne her i Helsingør, der sagde også lidt det samme, hvor at de sagde, jamen så må vi smide dig på gaden. Og andre har sagt det på samme måde. Og andre socialkonsulenterne, hjemmevejlederne i social og indsats og mange af alle disse offentlige myndighedspersoner har jo haft så travlt med at få mig ud af de forskellige kommunale lejligheder her i Helsingør. Og mange af de ting, som de har sagt, har de jo bare brugt som en undskyldning for at flytte mig rundt i hele Helsingør Kommune, for at forhindre mig i at rejse til udlandet og meget andet. Og samlet set så er det jo, at jeg har brugt flere timer, flere måneder, år på at samle alle disse oplysninger, jeg nævner over for offentligheden, at jeg er dødtræt af at bruge tid på at skrive rundt. Og nu står det alt sammen sort på hvidt på de sociale medier, og alt hvad jeg har sagt, alt hvad jeg har skrevet om, det har jeg dokumentation for, at det har de sagt, og det har de gjort, og det har de troet mig med. De forskellige myndigheder og forskellige firmaer, advokater, forsvarsadvokater, nuværende medarbejdere i social og indsats og socialrådgivere, bankrådgivere, alle mulige har jo sådan set været på nakken af mig lige siden 2001 og frem til i dag 2024. Og jeg håbede så sandelig, at det vil kunne hjælpe på dem og deres hukommelse, men det vil jo nok ikke være nogen særlig god idé at nævne over for dem, at jeg ønskede at udmelde mig. Og det gjorde jeg i 2023. Der skrev jeg en udmeldingsblanket, og ved told og skat og alt muligt andet har jeg jo skrevet en masse omkring alt det, der er foregået, og overvågning af mine konti og overvågning af, hvad jeg foretager mig i mit privatliv og meget andet har jeg skrevet om. Men mange gange så sidder der nogle jurister i ombudsmanden og mange andre af den slags offentlighedspersoner. Enten så er det bare noget, de ikke forstår, eller så forstår de slet ikke, hvad jeg skriver alligevel, eller de kommer med alle mulige søforklaringer fra højre til venstre til ja. Og meget af det er bare noget, de prøver på at tro mig, eller fortælle mig, at så må vi smide dig på gaden. Og det har jeg jo hørt op til flere gange, at de har forsøgt at gøre det, og forsøgt også at franamme mig mit CPR-nummer og min personlighed og mit privatliv, og man vil udvide det, og så videre, så videre. Og jeg er jo lige før, at jeg er begyndt at fyre folk, både på de sociale medier, Facebook, Twitter, ja, alle mulige steder. Selv på YouTube nu fortæller jeg igen på YouTube. Jeg har en række YouTube-kanaler, jeg kan fortælle sandheden om, at alt det, der er foregået i al den tid, jeg har kendt til det her.
Og udviklingshæmmede landsforbundet ULF i Vejle kan ikke hjælpe mig. Lev, de er lidt sådan overalt i regionerne Fyn og Jylland, eller Odense, eller hvor de ellers opholder sig. De vil ikke kunne hjælpe mig. Jeg skal have bisider, jeg skal have dit, jeg skal have dat, og alle de ting, som de nævner, det er ikke noget, der... Jeg vil jo kunne være min egen advokat lige pludselig, og min egen forsvarsadvokat over for det danske system, der ikke vil makke ret, og jeg har jo sagt utrolig mange gange, hvad det er, jeg mener. Men har de jo forstået noget af det? Nej, det har de ikke. Jeg føler et eller andet sted, at jeg er blevet mere dummer end nogensinde, og de føler sig jo mere og mere ikke magtsløse, eller de har magten over en, men de har jo ikke forstand på alt det, jeg har sagt. De har ikke viden om, hvad det er, der foregår, men de har kun én viden, det er at smide folk på gaden, eller smide borgeren på porten, eller borgeren på gaden. Men hvorfor har de så ikke bare gjort det? Altså, det er jo det, de egentlig hungrer efter. Det er jo det, de gør, og det er jo det, at danske forvaltninger og danske familieretshuset, Ankestyrelsen, Civilstyrelsen, Justitsministeriet og alle de der organisationer. 2019, der skiftede statsforvaltning til familieretshuset, men det har været en katastrofe uden lige. Så okay, men det er en lille hilsen her fra Leroy Mortensen fra Helsingør. Hej for dig, hej hej.